først her efter spot, og det andet har vi valgt at give til et orkester, der tidligere har spillet på spot, og som har spillet ude omkring, og som vi stadigvæk tror på, selvom de er vildt smule kendte, så tror vi, at de kan udvikle sig, og at de kan komme videre, og det kan være til fordel for alle. Og vi har så valgt at give den her mulighed videre til orkestret Ono Ono. Og nu vil jeg gerne fremme. Orkestret er ikke til stede, fordi de er i studiet. Det er rigtig dejligt, at de prioriterer sådan. Og derfor vil vi bede deres agent eller deres booker, Jesper Kemp fra Beatbox. Er du her? Og hvis han er her, så må han gerne komme og modtage den her lille erkendelighed. Det kunne godt være. Nu har jeg garanteret glemt den. Nej, den er god. Lidt krøllet. Og forhåbentlig det værd. Hej, velkommen til. Her, jeg tog overrækket den til Ono Ono og siger, så ordner vi de nærmere detaljer, og så kan vi få et ophold i Berlin i en halvanden til to måneders tid. Tillykke med det. Så vil jeg gerne understrege her, at man kan ikke lave sådan en åbning uden at være opmærksom på, hvor utrolig mange mennesker, der står bag sådan et arrangement. Og det gælder lige fra det forenings- eller organisationsbagland, der udgør Rosas bestyrelse, og alle enkelte personer, der bakker op omkring den grundidé, altså at man skal stole på musik, og man skal arbejde for den, og man skal ikke være så bange for, at den ikke nok skal levere resultater af sig selv. Tusind tak til bestyrelsen og til de folk, der står bag det her. En særlig utrolig stor varm tak til hele Rosas personale og de konkrete samarbejdspartnere, der reelt laver festivalen. Jeg kan ikke nævne dem alle sammen her, men det er alt for Musikhusets personale, der knokler for at få det her sted til at fungere rigtig godt. Vi er kanon glade for, at Musikhuset har været så åbent. Det havde de ikke behøvet at være. De er trods alt skabt til mange andre løjer end lige præcis rock og rytmisk musik. De har åbnet dørene gennem de senere år for os. Det gælder til Train eller Vauxhall, det gælder Kulturhuset i Aarhus, som stiller bygninger til rådighed. Men det gælder også sponsorer og alle dem, der får det, hjælper til at få det at løbe rundt. Det er helt umuligt at tænke sig, at så lige den festival kunne klare sig økonomisk, hvis ikke en række institutioner og sponsorer støtter op omkring det. Det kan slet ikke bære ved publikumsentréen. Og det skal det heller ikke. Det skal være en begivenhed, som ikke nødvendigvis skal kunne tjene sig selv ind. Det er en kulturel begivenhed. Eller en kulturel opgave, der skal løftes. Og derfor er det ikke den person, som hvis I møder, der er på job her, I må gerne give et smil til, som står og knokler ved hegn, eller står og sørger for udskænkningen. Det er måske dem, det er nemmest at smile til. Men alle folk, frivillige, helt og handlende mennesker, der gør en kanon indsats, kan vi ikke, som vi også gjorde sidste forår, give dem en hånd alle sammen. Og så er jeg så småt ved at løbe tør for sendetid, og har ikke så meget andet på hjertet end i første omgang, og byde vores åbningstaler velkommen. Det er sådan, at vi besluttede, at det kunne være rigtig fint at spørge Jørgen Leth, om han ville åbne, fordi jeg har haft en fornøjelse af møde ham sidste år, og det selskab fandt jeg hurtigt ud af, at hvis der var noget, der var vigtigt her i tilværelsen, så var der respekt for integritet og viden og åbenhed og nysgerrighed. Og når jeg så har sagt til nogen, at jamen, jeg havde tænkt mig at spørge, ikke, om Jørgen ville komme og åbne spot, så 1 ud af 10 har måske sagt og spurgt, hvorfor det? Og så har han fået forklaring. Men 9 ud af 10 har sagt, det lyder fedt. Så det, sådan bliver det. Så jeg vil gerne sige velkommen til Jørgen, og han vil komme ind og sige sine ord. Hans egne ord til Spotfestivalen.